Så er du klar til at sy dit knaphulsting. Men vigtigst er, at du allerførst finder den knap, du gerne vil have, det knaphul skal passe til. Fordi præcis med den her type knaphuller her, der kan du lave det knaphul, så det passer. Og jeg har fundet sådan en sød håndslået en her. En stofknap fra Marpyta. Og så skal jeg jo lave mit knaphul, og jeg vil gerne have, at mit knaphul, det kommer til at være her på siden af min kant, sådan så at når jeg knapper, så lægger jeg lige sådan et stykke kant hen over her. Så min knap, den kommer cirka til at være sådan her, og mit knaphul, det kommer til at være her. Så jeg starter lige med at sy ind her. Sådan der. Min tråd er måske lige lidt for lang. Og så ser jeg, kan min knap gå igennem her? Det kan den godt. Så det her, det er den størrelse, mit knaphul skal tage. Men hvis jeg nu bare syede mit knaphul nu hen over en tråd, så vil mit knaphul springes ret hurtigt, når jeg har knappet min savlesmæk et par gange. Så jeg syer lige tre tråde hen over her. Sådan der. Og sådan der. Nu har jeg lidt at sy omkring, så er jeg klar. Og et knaphulssting, det er jo sådan et, man syr normalt, når man i gamle dage, når man syede habiter, så forstærkede man knaphullet med det her sting. Det er derfor, det hedder et knaphulssting. Og jeg syr med venstre hånd, og du syr jo bare med højre, hvis du er højre hånd. Så jeg syr ligesom under begge tråde, og så syr jeg igennem løkken her. Strammer til. Under alle tre tråde. Og når jeg lige ved at være igennem, når der er et lille hul tilbage, så syr jeg ind i hullet. Det er utrolig let, det her knaphul her. Og strammer til. Sådan her bliver jeg bare ved. Indtil jeg har syet hen over hele knaphullet her. Og jeg sørger simpelthen for, at de her knuder her, som jeg syr, de ligger ved siden af hinanden. De må ikke ligge oven på hinanden, de skal ligge ved siden af hinanden. Der var jeg lige ved at stramme for meget. Og hvis du synes, at du allerede nu, ligesom jeg, kan se, at tråden, du arbejder med, den er for lang, og det bliver noget værre rod, så kan du bare klippe den lidt. Jeg vælger bare at lade min være. Jeg er vant til at arbejde med sådan en tråd, der kluder lidt. Så. Sådan her fortsætter du hen over hele knaphullet, indtil du når herned til. Og så skal din ende hæftes, og til det vil jeg også lige give et par tips og tricks. Sådan der. Så har vi vores fine knaphul her, og nu skal enden jo hæfte, så jeg sagde, at jeg havde et lille tips. Det har jeg. Du starter med at køre din nål ind her på bagsiden, indtil du kommer ned til, hvor du ligesom har et stykke, hvor du har strikket. Og her, du kører ikke under en maske, du kører ligesom gennem maskerne. Så man kører ligesom gennem tråden her. Og læg mærke til, at min nål, den har ikke nogen spids, så det kan godt være lidt svært. Jeg anbefaler altid, når man arbejder i uld, at man arbejder med en nål, der ikke har nogen spids. Fordi det gør arbejdet lidt bedre. Sådan der. Nu er vi kommet ned til, hvor der er nogle masker. Og så skal vi bare op og følge sådan en maske, så vi kan hæfte med maskestæng. Og hvis du lægger mærke til, så går min maske ligesom i sådan en slange her. Ind og ud. Og det er den, jeg ligesom vil følge nu, mens jeg hæfter. Det hedder at hæfte med maskesting. Og det giver altså en fin og næsten usynlig hæftning. Og i det her garn her, der kan jeg godt være bekymret for, at ulden ikke bider ordentligt fast i hinanden, fordi det er sådan et genbrugsuldgarn.
Så jeg hæfter lige lidt længere, end jeg normalt vil. Normalt med et uldgarn, så vil jeg hæfte en 7-8 sting tilbage. Men med det her garn her, der går jeg nok nærmere op på 10. Sådan der. Og det sidste lille trick, du lige får, det er i forhold til at bryde garnet her. Fordi du kender godt det der med, at det kan finde på at ligge sig inde på retsiden. Jeg klipper lige sådan et lille stykke fra. Sådan her. Og så tager jeg min nål. Og det her, det giver lige sådan en gang fryns. Bup, bup, bup. Sådan der. Og så skal jeg jo så bare sy min knap i herover. Sådan der. Og så er jeg klar til at kan lukke min savlesmæk. Knappen den syr jeg bare i med helt almindelig bomuldssytråd og hæfter bagpå, som jeg ellers ville. Og det er simpelthen det. Rigtig god strikkelyst.